Velkommen til Siemens Gamesa. På vores arbejdspladser bliver du en vigtig del af vores sikkerhed. Både med hensyn til, hvordan du agerer her, og ved at du fortæller os, hvordan vi kan forbedre os. Vi regner med dig. Vi starter altid med at planlægge og forudse, hvad vi skal være opmærksomme på. Vores vigtigste sikkerhedsudstyr er derfor vores hjerne. Mange jobs kræver en arbejdstilladelse, hvor vi har fastslået risici og sikret os, at vi har taget vores forholdsregler. Det kunne for eksempel være, når nogen skal arbejde i højden. Vi skal være sikre på, at vi kun medbringer og bruger det rigtige værktøj, og at vi har korrekt beskyttelsesudstyr på. Og det omfatter også folk på jorden. Alle skal bære det beskyttelsesudstyr, der er påbudt ved indgangen. Sikkerhedsvest, sikkerhedsbriller og sikkerhedssko er obligatorisk. Der foregår meget ovenover vores hoved. Der er altid risiko for faldende genstande, så du skal som regel også have hjelm på. Men vi skal altid bruge vores evne til at forudse, og dermed holde os væk fra områder, hvor der er løft i gang. Hos Siemens Gamesa hjælper vi hinanden med at bevare en sikker arbejdsplads. Vi rydder op, så vi ikke snubler eller falder. Skilte og sikkerhedsafskærmning hjælper os, så vi ved, hvad vi ikke må åbne eller berøre. Der, hvor vi ikke bare kan bruge vores sunde fornuft, og faren er usynlig, som for eksempel energi, har vi skilte og låse, og dem respekterer vi. Alle skal gribe ind i et job, både ens eget eller andres, hvis noget virker risikabelt. Og vi takker dem for det. Hvis du ser det, er det også dit ansvar. Det gælder også dig. Også selvom du er ny. Vi viser vejen mod sikkerhed ved gennemsigtighed og indberetter det, vi oplever, så det ikke gentager sig. Det gælder uanset hvor eller hvornår du ser nogen udsætte andre eller sig selv for fare. Der kan være meget trafik på en plads, mobilt udstyr eller køretøjer, og vi skal hele tiden være vågne. Og kørereglerne gælder ikke kun på pladsen. Vi kører til og fra arbejde sikkert. Og koncentrerer os kun om at køre. Vi skal alle sammen nå sikkert hjem fra arbejde. Vi arbejder sikkert hos Siemens Gamesa, og vi bruger den samme teknik som i trafikken. Vi overholder reglerne, respekterer skiltene og bruger ikke mindst vores evne til at forudse. Din vært vil nu fortælle om særlige regler her på pladsen. Tak fordi du gør sikkerhed til dit valg og bevarer Siemens Gamesa som en sikker arbejdsplads.